Hej, mit navn er Tina Kåre, og i dag vil jeg gerne inspirere dig om temaet hverdagslykke. Et tema, jeg har været optaget af i mange år, og været inspireret af det her citat af Stig Johansson, alle de dage, der kom og gik, ej vidste jeg, at de var livet. Og jeg har lavet mig fortælle, at det her citat, det bliver ofte brugt i norske skåltaler. Der, hvor vi er til fødselsdagen og fejringen af et menneske, der er 80, 90, 100, 110 år, og en kær ven rejser sig op og ser tilbage på det her levede liv, som mennesket har haft. Og jeg håber inderligt, at det bliver brugt på den måde, at vi ser tilbage på et menneskes liv, som virkelig har forstået, at hver eneste dag skaber samlet set det liv, du nu ser tilbage på. For det kan jo også forstås på en anden måde, at åh nej, bare jeg dog havde vidst, at hver eneste dag samlet set skabte det liv, som jeg nu ser tilbage på. Men det håber jeg ikke, og det er jo det, jeg ikke vil have, der skal ske for dig. Fordi hverdage, det er dem, der er flest af. Og derfor så skal hverdagene være gode, de skal være fuld af små hverdagslykke øjeblikke. For hvis vi kommer ind i et liv, hvor vi hele tiden ser frem til det næste frirum, den næste weekend, den næste ferie, så bliver vores hverdag, som der er ret meget af, på et eller andet tidspunkt ret smertefuldt. Og det er ikke meningen. Så derfor så vil jeg i dag inspirere dig med en lille enkel øvelse, som jeg af og til laver med mig selv, som jeg ofte laver med mine klienter, i forhold til at finde ud af, hvad er det for en hverdag, du har fået sat sammen. Så det er den første del af øvelsen, der vil jeg gerne bede dig om at sætte dig ned og skrive ned i detaljer, hvad din hverdag består af. Du kan jo tage udgangspunkt i dagen i går, og så se på helt detaljeret, hvad er det, din dag indeholder. Du står op, du går i bad, du spiser noget morgenmad, du vækker nogle børn måske, der skal serveres noget morgenmad, de skal i tøjet, du skal ud af døren, de skal afleveres, hvad end det nu din dag består af. Og så skriver du ned helt i detaljer, helt indtil, at du går i seng igen om aftenen. Så vil jeg gerne have, at du tager stilling til, hvor meget hverdagslykke, hvor meget glæde er der i hver enkelt aktivitet for dig. Og du kan gøre det sådan på en skala fra 1 til 10. Du må også meget gerne sætte lidt flere ord på, hvad er det her for en handling? Er det vigtigt? Er det noget, du nyder? Hvorfor gør du det? Fordi mange af de hverdagshandlinger, vi har, har vi bare glemt, hvorfor vi foretager. Altså, når vi smører madpakkerne til børnene, jeg har ikke selv børn, men når vi smører madpakkerne til børnene, så er det jo for nogen, altså noget, der som skal overstås. Men jeg havde på et tidspunkt en studerende, der sagde, at det var gået op for hende, at ja, altså hun var virkelig ikke glad for den her madpakkesmøring. Men da det gik op for hende, at grunden til, at hun gjorde det, det var af kærlighed til hendes børn. Fordi hun kunne sådan set også bare sende nogle penge med dem. Så det her med at få et blik for hver enkelt handling. Hvad er årsagen til, at jeg foretager den handling? Kunne jeg gøre noget andet? Eller skal jeg i virkeligheden bare lige minde mig selv om, sådan en mindfulness-øvelse, hvad det er, den her handling i virkeligheden betyder? Og hvis der er noget, der ligger lavt på listen, så spørg dig selv, kan den på en eller anden måde blive lidt mere fornøjelig, skabe lidt mere hverdagslykke? Og det kan jo være ved at give morgenen, hvis det er det, lidt mere plads. Måske skal du stå lidt tidligere op for at få lidt mere tid. Måske skal du sætte noget god musik på om morgenen. Måske skal du, ja, følge selv ind. Så bare evaluer din dag, de handlinger, du har i din dag. Forhold dig til hver enkelt og spørg dig selv, er det mit mindset, der skal ændres? Eller skal der ændres noget på den enkelte handling? Det kan også være, at der er noget, der kan tages ud, som egentlig er noget, du er kommet til at gøre, men som ikke skaber nogen lykke for dig. Og den anden del, når du har forholdt dig til din hverdag, er den, som den skal være? Er der noget, der skal ændres med dit mindset? Eller skal det tilføres noget musik, noget lidt mere tid? Hvad det nu kan være for dig, så prøv også at lave en liste over det, der virkelig gør dig glad.
Det, der virkelig skaber hverdagslykke for dig. For det kan være, at der i din hverdag er plads til, at der kan komme lidt mere ind af det. Er det musik? Er det at danse? Er det lidt mere motion? Er det tid i stilhed? Er det en gåtur? Hvad end det nu er for dig, så se om du kan skabe tid bare én gang i løbet af ugen til at få lagt den aktivitet ind. Jeg har det selv sådan med de handlinger, jeg foretager, de ting, jeg skal til, alt det, mit liv indeholder. At hvis jeg sådan tager mig selv i at blive irriteret over det, hvis jeg for eksempel skal til et arrangement, som jeg på dagen lige pludselig ikke har lyst til, så giver jeg mig selv den opgave at gå ind i det med nydelse. Fordi det er jo sådan lidt, det er jo lidt ligesom at drikke gift og håbe, nogle andre dør af det, når man tager til noget eller gør noget, som man så er lidt irriteret og lidt sur over samtidig. Altså, det er jo kun dig, der har smerten. Så, og det er der ikke nogen grund til. Så derfor så giver jeg altid mig selv den opgave, hvis jeg skal til noget, som jeg egentlig tænker, fordi i dag kunne jeg godt undvære det. Så tænker jeg, okay, hvad skal der egentlig til for, at jeg kan nyde det? Hvad skal der egentlig til for, at det her det bliver virkelig dejligt for mig, og jeg også kan måske bidrage med noget til andre, hvis der er andre? Så gå din dag igennem helt detaljeret. Spørg dig selv, hvorfor foretager jeg handlingen? Hvordan kan den blive en lidt mere en del af min hverdagslykke? Er der noget, der kan tages ud? Så lav en liste over, hvad er det, der virkelig skaber hverdagslykke for dig? Hvad er det, der får din hverdag til at være små lykkemomenter, som du, når du bliver 110, kan se tilbage på, som sådan noget, det var mit liv, hver eneste dag skabte det dejlige liv, jeg ser tilbage på. Og så kan du vælge en følelse, som du sådan hiver op af kassen, når du skal noget, du måske ikke er så interesseret i lige den dag. Hvordan kan det alligevel blive godt? Selvom du ikke har lyst. Du må gerne låne nydelse. Det virker altså så helt udmærket. Så skab din egen hverdag. Skab din egen hverdagslykke. Og så bare husk det her citat. Hver eneste dag skaber samlet set dit liv. Og hverdag, det er altså dem, der er flest dage. God fornøjelse.